Nå, Amalie og Sofia, hvad Tillykke. var det? Kig på mor, hvad er det, du vil se? Tillykke. Tillykke, kig på mig, hun er Ida. Tillykke, Ida. Tillykke, Ida. Amalie, vil sige noget med, hvad det er? Ja, lige om lidt kan I vise det. Vi skal lige sige tillykke til Ida, vores store fan. Hvad er det røde? Og abonnent, ikke? Hvad er det røde? Det er bare noget på min strømpe. Hvad er det, du mere vil sige til Ida, Amalie? Kig lige på mig. Du vil sige tillykke med fødselsdagen, Ida. Jamen, du vil spørge hende om noget. Om ikke hun vil skrive? Nå, vil du godt skrive, hvor mange år du bliver? Ja, hvor mange år Ida bliver, det vil vi da gerne vide, ikke? Jeg vil også lige sige stort tillykke, Ida. Håber, du har haft en fantastisk fødselsdag. Og mange knus og kram her på Sanne Ville-familien, ikke? Mange kram til Ida, ikke? Nå, nu skal vi lige vise, hvad I har fået. Vi skal lige vise, hvad I fik på færgen. Vi ved ikke engang. Ej, det var ikke på færgen. Det var i bordershoppen, vi købte dem. Tillykke, skat, her. Går vi åbne dem? Ja, det var dem, vi købte i Bordershoppen og Tyskland. Men vi ved faktisk ikke, hvad det er. Så nu må vi se, hvad der er. Jeg tror, måske det er slikpinde med tyggegummi. Det ligner en dåse sodavand. Det tror jeg altså ikke, det er, Malle. Jeg tror altså, det er noget fyldt med... Altså slikpinde med tyggegummi. Der er slikkepinde. Ja, men jeg tror, det betyder, at det er slikkepinde med tyggegummi inde i slikpindene. Jeg ved bare ikke, hvordan man åbner. Nå. Vend den om, Malle, så kan du åbne der, ligesom hvis du åbner en dåse cola. Kom lige med den, skat. Jeg tror, det er meningen, du skal hive her, skat. Nu vil jeg stå her. Her, ligesom en dåse cola. Nej. Ej. Ej, du skal dreje den. Ej, den er jo fyldt med slikpinde. Jeg vil ikke tage nogen. Skal du ikke tælle, hvor mange du er i? Ej, må jeg se det? Er det ikke dem, der hedder troll? Trolls, altså? Ja, trolls. 1. Ja. 2. Og så er der tyggegummi inde i slikpindene, Sofia. 4. Ja, du må godt smage nu. Men så skal du ikke spise mere, for vi skal aftensmad lige om lidt. 6. Og 7. 8. Ej. 8 slikpinde med tyggegummi. Jeg vil spaste dig på hænder. Åh, hvad sejt. Amal, du skal lige åbne den for Sofia, ikke? Fordi så kan jeg ikke gøre det, når jeg skal optage os. Jeg prøver at se, om jeg kan. Hvis jeg vil gemme nogen, så kan jeg bare det her. Må jeg prøve at se nogen på? Jeg synes, den er meget sød. Jeg vil smage de blå. Du skal lige lukke den. Du skal lige åbne mig med Sofias slikpindskab. Men prøv at se. Den her vandmelon. Jeg synes altså, det ligner en dåse sodavand. Eller jeg skal have vandmelon. Er den ikke sød? Prøv at se, jeg skal have vandmelon. En vandmelon? Ej, jeg skal have kirsebær. Du skal åbne Sofias. Jeg skal have kirsebær. Du skal åbne Sofias. Nå, jeg tager min kamera. Carla, der er altså ikke noget til dig. Se, Carla. Må jeg se? Det her, var det Sofias? Ja. Det er sjovt, fordi det ligner sådan en dåse. Jeg havde sådan lidt skåret, men vi havde bygget op, men det er lige mig. Nå. Vi kan da bare bytte om igen. Ja, men så har jeg taget... Fordi jeg har taget en soda, eller en slikpind hver, ikke? Hov. Ja. Yep. Det er meget sejt, ikke? Det er meget sjovt. Åh, nej, altså mor. Det er min. Okay. Jamen, så kan du bare få den, hvis det er din, ikke? Jamen, jeg åbner den lige for dig. Jeg vil have den der, så den kan stille ordentligt. Så den kan stå ordentligt, hedder det, ikke? Er det den her, der er din, Sofia? Ja. Sko, skat. Nå, det er smart. Så vælter den ikke, det er smart, skat. Nå. Mor, jeg kan. Jeg skal altså lige ud og se til aftensmand, så slukker jeg lige kameraet. Nej. Så sig lige hej hej, og endnu en gang tillykke til Ida, ikke? Jeg skal stå på hænder. Okay, vi slutter af og siger tillykke til Ida, og ser Amalie lige stå på hænder. Jeg skal lige have det ordentligt. Okay. Tillykke, Ida. Hvor er du sød, skat. Jeg gjorde det. Nej, vi så det ikke, Malle. Jeg lige igen. Okay. Ej, det var ikke lige. Og ikke ram Carla bagved, vel? Åh, flot. Flot, Malle. Så flot og sejt. Nå, nu skal vi... Jeg skal have noget godt om blød ude i ovnen, og nogle pomfritter og noget salat, ikke? Som jeg lige skulle hen, så skal vi lige have noget mad. Så kun lige sut lidt på en slikpind. Og så spiser vi altså lige noget sen aftensmad her. Og du skal også op i skole i morgen, Malle. Wow, hva'? Du blev god. Du går nok blev god. Ja, jeg slukker også videoen nu. Du er god, skat. Jeg kan ikke lade mig godt at tale. Nej. Jeg kan ikke lade mig rigtig med mig. Skat. Nej.
med din sød værmøl, og du er sød, du øver dig, skat. Hvis ikke man øver, så bliver man ikke bedre. Der er en lille bog med, hvad der står, hvad der er inde i slikpinden, sikkert. Ja.